lille gris. Det er min lillebror fed flæske. Og det her det er min mor Gis. Figerne på gulvet. Og det her det er stor fed fra Fis. Ja. Hej og velkommen, jeg er Gille Gis og Flæske for Down syndrom. Flæske for Down syndrom. Så, mine små flæskesværre, nu skal I have regntøj på. Hvor ulækkert. Gilly står og tænker på lækre roulader. Du skal have den her hat på, ellers så får du Down syndrom. Spacito. Okay, så gå ind og spil 6-7 klikker. Enhjørningehorn. Du bliver tyk ligesom Gilly, bro. Dum Gilly. Nej, det var jo ikke det, jeg sagde. Svin! Dum Gilly, dum Gilly. Smut med, eller jeg kommer der i kagen. Gilly er dum og tyk. Let's go. Føj. Flæske hader hatte. Gilly kigger efter snøfler, men ser kun svin. Fuck mig, unge. I får Down syndrom, eller? Flæske, du er sådan helt absolut sinde med. Pucci. Pas nu på, Flæske, eller jeg kommer dig i ovnen. Bomberglot. Jeg tænker, jeg ringer en tur ned til skoene, som man siger. Bip, bup, bap, bap, bip. For du får lækker. Ja, det er stoffings. Hvad kan jeg hjælpe med? Ej, jeg håber ikke, Flæske, han har gjort det igen nu. Giv dem nu bare vand. Men han har brug for noget stof, for han har fået Down syndrom. Men far Fis, Flæske han er syg, han har brug for øl, ikke? Eller brain rats. Bare rolig, Stoffing, han kommer med 6-7-klikkeren. Så får du ikke brain rats. Men er du overhovedet rigtig syg, dit fede svin, eller hvad? Du ser ikke rigtig syg ud. At 20? Fy for helvede. Fuck. Så jeg tænker altså, Flæske han prøver noget søvn, fordi han er tyk. Og fed, tænkede mor Gris hele vejen op. Du skal fucking sove, dit svin, mand. Evacuate, kom så Gilly, evacuate. Despacito. Gamalilla, goalabilo, espacito. Sig stille, du skal i seng nu. Fucking. Hvorfor det? Du skal simpelthen vente til det, han kommer. Jeg er Stoffings. Bare rolig, han dæbler dig ikke. Very awkward silence. Gilly, kan du ikke godt sige til Flæske, at jeg har dårlige øjne i dag? Prøv duft. Jamen, jeg kan godt vise ham, hvordan man dætler. Ja, bui. Det er godt sagt, Gilly. Du skal bare gøre ligesom mig på en tirsdag, ligge i dvale i 100 år. Har du fattet det, eller lavet det til koteletter? Fat det. Jeg er ude. Hej. Jeg får du for lækker. Gilly har lavet hele huset til et diskotek. Du skal tie stille, Mr. Sorry. Despacito. Galamba. Snif min bollerlokron. Despacito. Tag tøjet af. Hello, svin. Jeg har taget noget af fars mælk med, som man siger. Træk det nu. Jeg føler mig lidt svag. Jeg tænker på, om der overhovedet er noget i den mælk. Det er lidt så bakker. You make me feel it. Let's go! You see me in the club at the gallery night. Skatter, det var en god aften i går. Jeg går her med min bold, som man siger. Bum bum. Han har sin hjelm på, så han ikke dør af en kran. Flæske, du er så grim og tyk. Har du overvejet Pure Dream? Mener du Pure Dream? Nej, det er ligesom Pure Gym, ikke? Hvorfor, Thomas? Det kan jeg også sige. Jeg skal Haha, hvor er det sjov, Gustav. Det vil du bare blakke. Guys, prøv at se, der er en meteor. Den gør sikkert ikke noget. Oj.